Sut hans pik. Sut hans pik. Sut hans pik. Sut. Du inhalerer den jo bare. Hvad er det for noget? Jeg hedder Oscar Dykjær Giese. Jeg hedder Gustav Dykjær Giese. Og jeg vil gerne bekende mig til dig. Hvis jeg rodte mig ud noget rigtig lort, ikke? Var på kant med loven, vil du så dække over mig? Ja. Schotter har ikke en chance for, mand. Det er det lige før, han har måske gjort det et par gange. Nej, det har jeg sgu ikke. Nej. Ej, men hvis du havde sådan der slået ind i eller begravet ude i haven, og det var prinsesse Mary, som havde et eller andet, altså hvor det virkelig var sådan, og PT vidste, det var dig, men og jeg skulle prøve at snakke dem fra det, men så ville jeg også selv blive hævet med ned og sådan noget. Så ville jeg måske være sådan, bror mand, den klarer du lige selv. Kniv. Ej, så har du ligger du som du har ret. Du skal ikke dræbe prinsesse Mary, ærligt talt. Nej, det kunne jeg aldrig finde på. Det skal du ikke gøre. Okay, så sætter du først et nummer på. Okay, du kører den der. Hvem har det lettest med kvinderne også, Tom? Det tror jeg, du har. Nej. Jo. Og det er ikke, fordi jeg har det svært på den måde, men du er simpelthen mere kendt. Og det virker åbenbart. Wow. Hvordan var jeg som barn? Hvad kan vi sige om mærkelige ting, du har gået rundt og sagt? Hunker, han opfandt hele sit eget sprog. Ja. Den lyd der betyder pige. Ja, og dreng hedder Hongkongs. Stop med at sige den lyd! Han gør det stadig. Jeg gør altså, det stadig lidt. Prøv, hvad kalder du mig? Faktisk hedder du bare Riv. Nu hedder jeg Riv. Og det kommer af Riverman, ja. Som kommer af flodmenneske. Som kommer af Donau-floden. Som kommer af, jeg kaldte dig for Gonau i en periode. Som kommer af Gunner, eller Gulle, eller Gustav, ikke? Ja. Så det er simpelthen fra Gustav til Riverman. Altså, jeg tager den i en lidt anden retning. Så kører du sådan en eller anden trap. Hytte med! Ej, Oscar, det... Er der noget, du altid gerne vil sige til mig, men som du ikke måske har kunne? Jeg tror ikke, jeg så ofte fortæller dig, at jeg er stolt af dig. Det vil jeg gerne sige. Tak. Er du stolt af mig? Jeg er meget stolt af dig. Jeg synes, du er en god bror, både for mig, men også for vores søstre. Og jeg synes, du er god til det, du laver, og du er meget overskudsagtig. Jeg bliver helt rørt. Åh. Det er sådan noget, siger man ikke til hinanden. Nej, det er derfor, det er en bekendelse. Det er derfor, det er en bekendelse, ja. Synes dine venner, at jeg er cute? Kan du huske, at jeg har fået at vide nogle gange i mit liv, at kvinder, jeg har kendt, at min bror ser sød ud? Så der fik du lige den. Kan du ikke... Hvem? Nej. Hvordan vil du imitere mig? Hvad er din bedste sådan, imitation af mig? I går på teaterskolen, der dansede vi Farven Rød. Det er noget, ringer vores mor. Skal vi ikke tage den? Hej mor. Hej mor. Hvor er du? Jeg er på HiQ. Oscar er her også. Hej mor. Hej. Hej mor. Jeg kan bare tale lidt om den bil og... Nå ja. Men vi er faktisk bare med. Okay. Hej. Hej. Hej mor. Så det er noget andet, han kan, hvis jeg skal lave en imitation af ham, ikke? Så han altid... Mor. Jeg kan høre, når du kører morstemmen. Lillebrorstemmen. Ja, lillebrorstemmen. Og jeg siger mere bare mor. Uno. Dos. Tres. Kan vi få langsom gengivelse eller sådan noget? Jeg føler, jeg vandt. Jeg ventede på dig, mand. Jeg ventede. Den ramte bordet. Millisekund. Ventede? Det er så nemt at sige. En ting, som vi faktisk ikke har fået sagt her til aften. Men jeg elsker dig. Jeg elsker fandme også dig. Åh, kom. Vi vil vælge kvalme. Håndbajerbekendelser blev præsenteret af Newcastle. Den fine mørke øl med den lyse smag.